Ja, nu står vi ude ved endestationen ved Tarup Center, kigger på vores letbane, som der har kostet flere hundrede millioner at lave, kontra hvad det koster at købe elbusser, altså man kan få elbusser i dag, der kan køre nærmest 12 timer, og den kan man sende hen, hvor man vil. En letbane, den kan køre fra A til B, og så er det slut. Finder man ud af en eller anden dag, nu skal vi have den derhen af, så skal man til at føre kloakker og fjernvarmerør og elledninger og hvad der ellers er i jorden. Plus at man skal sætte de der store stolper op, der koster flere 100.000 kroner stykket. Vi har fået at vide, hvor meget det koster, men jeg kan ikke finde ud af, om det inkluderer, når der skal flyttes kloakker, vandledninger, fjernvarmerør og så videre. Det har jeg ikke kunne finde ud af nogen steder. Der er nogen, der sidder og administrerer, hvad det koster at stå af på med sådan en letbane. Der er ingen tvivl om, at kollektiv trafik, det vil altid være en udgift. Men i forhold til, at der bliver brugt så mange 100 millioner, kontra at der ligger nogle mennesker rundt omkring, der ikke kan få deres pleje, det hænger ikke sammen i min verden. Jeg synes ikke, at der skal være noget etape 2. Det er rigtig ked af, at vi har fået det der.